Ja, og det var så vejret, og tilbage til Frisse G med nyhederne. Frederikke Gregersen, live fra Forum Station. Vi er på vej op til Niels Brock for at høre folk om deres meninger omkring dødsstraf. Det bliver utrolig spændende, og vi glæder os utrolig meget. Frederikke Gregersen rapporterer live fra Niels Brock omkring dødsstraf. Nu er vi på vej ind for at spørge nogen herinde i elevcentret, hvad de synes om dødsstraf. Der har vi en her, Nicole. Ja, det er Nicole. Nå, Nicole, hvad synes du om dødsstraf i Danmark? Nu er det jo blevet tilgængeligt her i Danmark. Ja, jeg synes, at det er blandet følelser, man har om det. Der er nogle situationer, hvor jeg synes, det er okay, og nogle situationer, hvor jeg faktisk ikke synes, at der bør være det. Ja, det kan jeg godt forstå. Men hvis det nu var, for eksempel hvis du tænker på en mand, der havde voldtaget en masse små børn og lavet mord, så ville du synes, det var okay? Helt sikkert. Ja. Han burde have sin straf, men det skal kunne bevises 100%, at det er ham, der er den skyldige. Man skal ikke gøre det ud fra, hvad man sådan tror, for det synes jeg, der har været i andre lande. Ja, det kan jeg godt forstå. Tak til Nicole herfra. Jeg er på trappen her på Niels Brock og ser, om vi kan finde nogle lidt tilfældige. Der var en her. Hej. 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 Har du noget imod et hurtigt interview? Nej, det gør ikke lige noget. Nej, hvad hedder du? Jeg hedder Niklas. Niklas, vil du have en salgstang? Nej, tak. Nej. Nå, jeg har nogle hurtige spørgsmål. Hvad synes du om dødsstraf? Det er jeg for. Det er du simpelthen for? Ja. Ja. Jeg er glad for Niklas' svar, og vi glæder os til at høre mere. Tak til Niklas, og nu på vej videre. Vi kigger lidt ind og ser, om vi kan finde nogle mennesker. Der sidder der sandelig en herinde. Hej. Hej. Må vi interviewe dig lidt? Jo, selvfølgelig. Vil du have salgstang? Nej, tak. Nej. Nå, vi har nogle hurtige spørgsmål. Hvad synes du om dødsstraf? Jeg synes, det er en dårlig ting, fordi folk, de skal have lov til at ændre sig. Det synes jeg. Synes du en, som har igennem, 20 år har voldtaget små børn og dræbt alle mulige uskyldige mennesker. Synes du, sådan en person, som jo rent faktisk er psykisk syg, kan ændre sig? Det er jo en psyke, det er jo ikke noget, de kan gøre for. Det kan da godt, han skal bare lige være i det der psykiske afdeling, ikke? Skal han bare have lidt medicin og så videre, skal han ikke ændre sig. Hvis du tænker på, at hvis han nu kommer i fængsel, så er det en rigtig mild straf, han får. Der er jo både Playstation og fjernsyn, og han har mulighed for at tjene penge og ryge cigaretter og gøre næsten, hvad han har lyst til. Det er jo mere fritidsklub, end det er straf. Synes du, det er i orden, eller skal det være hårdere straffe? Det skal være hårdere. Jeg synes, det skal være ligesom Pakistan og Indien, ikke? Hvor de smadrer løs på dem. Sådan skal det være. Så mishandler de dem jo bare, så er det jo egentlig meget bedre at give dem en stille død. Nej, i stedet for, at de skal lide så hårdt. Nej, men for eksempel i USA, ikke? Når de fanger terrorister, så pisser de på dem, og det skal de også gøre. Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Ja. Vi siger tak til Mohammed. Nu har vi hørt nogle delte meninger om dødsstraf på Niels Brock, men hvad er jeres? Vi har hørt lidt rygter om, at der vil starte en demonstration, men hvem ved? Nu har vi i hvert fald gjort vores for at bringe nyheden ud til jer. Frisse Gregersen, altid klar og altid på rette sted.